først kaster han en bold væk, så giver bolden, henter Robierne en ny bold, og den forhindrer han så Kasper Høgh i at tage et hurtigt indkast med. Næsten som om han gerne vil have det gule kort. Første OB-angreb med en lille smule i, men det bliver ikke til mere end det. En hård takling fra Christensen, der ikke lykkes med det. Der skal ikke være noget frispark til. Kommet foran i slutningen af første halvleg i første halvlegs 6 minutter. Den var der en del af på grund af de her skader, da Kasper Jørgensen bragte sit hold foran. Ikke? Bragte dem jo altså også foran mod. Frispark. Nej, han glider. Det er korrekt. Så får den frispark der, ja. Den frispark her, ja. Til Malte Højhold. Der fik lidt spil, da Brøndbys målmand var på skovtur. Brink forsøger at få den ind centralt, og så er det OB, der har muligheden på en omstilling den her gang, hvor de spillede den lidt bedre. 1-2 nærmest. Der bliver kigget op igen. Højholdt rykker fri. Højholdt direkte ind på Nikolaj Larsen. Det var den forkerte spiller, der fik chancen i sidste. Ja, frifold på kanten af feltet. Oponto en af dem. Oponto svært ved at komme til afslutning der, og til gengæld en svær pasning, der bringer fare. Ikke fra bolden frem her. Anders i game enter. Ind mod Andersen. Højholdt! En god chance til unge Malte Højholdt, der var støt. Der ikke havde mulighed for at spille Markalic i første instans. Korsum. Højholdt. Alman, ikke offside. God afleveringsskot tilbage. Prip!